fordi nogle gange har jeg også brug for lidt kærlighed, ikke? Jeg får da heller ikke noget kærlighed. Du er på arbejde hele tiden. Altså, jeg skal jo også arbejde. Vi skal være her i Bangkok i 6 måneder. Yang, han skal lave sin næste film, og jeg har sagt ja til at filme processen. Det er nyt, at vi er sammen med ham, når han filmer. Sidst, da han lavede Drive, der blev jeg hjemme i Danmark med børnene. Det straks over 10 måneder, og det var bare for hårdt at være væk fra hinanden. Jeg er nervøs om hele den der Ryan Goslings historie kommer til at fungere med hende der pigen der. Det forstår jeg godt. Hvorfor forstår du det? Fordi det skal gøres rigtigt, ja. Du synes ikke, det fungerer? Hvad? Du synes ikke, det fungerer? Nej, det siger jeg ikke. Violence is like sex. It's all about the build-up. Bang, bang, and then it's to the other wall. Now make it dirty, unique, interesting, never seen before, and violent. Jeg har ligesom brugt 3 år på at lave den her film. Og så ved jeg ikke rigtigt, hvad der egentlig... Hvad den egentlig handler om. Jeg må jo ikke vise angst, tvivl eller nervøsitet. Yes, det er jeg. Ja, det er færdigt. Det ikke er godt nok. Du er ikke fattig, når jeg siger det til dig. Jeg synes, det er godt nok. Men jeg, det er jo ikke verdens undergang, der var egentlig. Det er jo bare en film. Præcis. Den her film handler om dig og ikke om mig. Nej, det handler om os. That's when you know you have made great cinema, when half love it and half hate it.